Jeg har været så heldig at kunne høste den her fantastiske lionsmane her. Indtil nu den største og fineste af slagsen, jeg har høstet. Jeg tænkte, at vi lige skulle tilberede den en gang. Jeg tænkte, at vi faktisk ville prøve at frityrestege den. Om man kunne det, det ved jeg faktisk ikke. Nu skærer jeg den i første omgang lige ud i sådan nogle skiver her. Fantastisk. Det er jo meget, meget smukt. Man bliver jo helt rørt. Nå. Og jeg tænkte også, at pappen, vi skulle prøve at krydre dem lidt her. Der har jeg lige noget finhakket timian selvfølgelig, og lidt paprika her, røget paprika. Og vi vender lige rundt her. Det giver nogen smag, det ved jeg simpelthen ikke, når det er, de kommer op i frityregryden. Den har jeg lige været over at låne ved min søde nabo derovre. Så skal de jo simpelthen ned i dejen her og op i den der. Og nu starter jeg lige med de to her. Nu har jeg jo ikke prøvet at lege med sådan en frityreting før. Så det er jo ilddåb på mange måder. Og lad os håbe, at det går. Nu skal det her jo lige ned i dejen her. Og over i den der. Så langt så godt. Og vi prøver også lige den her. Det går ikke så godt. Nå, kom min ven. Den der. Og så tænker jeg bare, at de skal hygge sig der, indtil at de bliver dejligt brune. Jeg kan jo lige dykke de to her. Et par stykker mere her. Dem giver jeg så ikke lige noget krydderi, så de får vi se, om der bliver nogen forskel der. Åh, rolig Bent. Sådan der. Og den der. Kunne jeg have marineret dem til at starte med? Lad dem til at ligge i noget marinade nogle timer indenfor. Inden da. Inden vi gik i gang. Nå. Således. Og vi ser lige til vores skiver her. Så det ser rigtig nok ud indtil videre. Og hvor længe de skal have, det ved jeg ikke. Vi tager lige en stol, og så venter vi lige og ser, hvad der sker. Jeg får altså lidt lyst til at give dem her lidt krydderi også. Der er jo plads til det her i hullerne. Prøv næste gang, at jeg laver sådan en en marinade i forvejen. Ja, jeg kan lige sige, at de kører på 170 grader, og dejen her, det er en øldej. Umuts opskrift. I kan finde den inde på hans YouTube. Skulle jeg give dem lidt olie først? Det havde jeg vist tænkt. Nå. Vi venter og ser. Nu tager jeg lige de første to op her. Og det er svært lige at vurdere, hvor meget de skal have. Nu er det nu første gang, at vi prøver det her. Og vi kører de næste to her.
Det er jo nogle hele svampekoteletter. Kom. Vi kan jo lige. Det er det sidste her. Så skal vi se. Premiere på mange ting. Altså, det dufter jo ligesom det skal. Sprødt. Blødt. Sjæftigt. Det er i hvert fald bedre end for meget andet blæksprutteværk. Den her, der kommer svampen også til den røv. Lækkert, lækkert. Ja. Det skal man altså gøre noget mere af det her. Så må vi lige se til dem igen. Pop, pop, pop. Jeg tror lige, de er ved at være der. Lige små, det er varmt det her. Jamen, det overstiger mine vildeste forventninger det her. Og så lige de her rester her også. Så. Eller rester. Det vil jeg nu kalde det. Men, Så. Så tror jeg, at de sidste, der vil have nok her, slukker lige fra fedtgrøden her. Sådan. Og så er der noget med, der kan komme herop og hænge. Ja. Og så. Således blev det denne gang. Det var en premiere på flere fronter. Det første smagte lækkert, og det tror jeg også, det sidste kommer til her. Ja. Tak fordi I så med. Tak for nu. Hej.